Halløj alle sammen, Anders Ølholm og Jakob Malik her. In the house. Ja, vi skal lige fortælle om en tv-nyhed, der hedder Face Rape krænker privatliv. Og det er en nyhed, ja det er en nyhed om Face Rape. Altså, hvad fortælles der i sådan, eller i nyheden? Det er sådan set der, at hun begynder at sige ud med, at to unge drenge, de gik ind på en piges Facebook-profil i skolen, og så ændrede de sådan set på hendes navn og profilbillede. Og de skrev så sådan slemme ting til hendes bedstefar, og de sådan postede sådan beskeder og skrev til alt muligt. Og så, men altså, man kan allerede se, at sådan, de oplyser os hurtigt om, hvilken retning den historie går, når de begynder at snakke om Facebook, face rape, altså en form for mobning på Facebook, for det stod vi tit selv ind i. Ja, er det tydeligt, hvilke nyhedskriterier der fokuseres på? Det er tydeligt at se den grundlæggende hovedhistorie for, hvad det snakker om. Det skaber også en meget væsentlighed for unge modtagere. Om der bruges farvede ord, misbrug, unormalt, åben bog, udsat, retsforfølgelse, tiltale, forfald, upassende og krænkende, det var de farvede ord, vi kunne finde der. Og så er vi noget om billedskæring. I starten, der starter jeg med et indslag af hende, og så er der en skærm bag hende, hvor man kan se en searchbar, internet, hvor der så står Facebook på, og yes, så kommer jeg lidt mere ind under analysering her. Det er så, hvor jeg ser i det her klip kan jeg se en rubrik i bunden, ja, og vi kan jo ikke høre lyden nu, men så skal vi hen og snakke om perspektiver og panorering og så videre. Ja, det er normalt perspektiv og panorering, halvtotal og nærbillede. Og som vi ser her, så skal vi lige kigge på interviews her. Jeg kører lige videoen her, fordi så kan vi lige finde ud af, hvem der bliver interviewet og hvem der udtaler sig. De taber ansigt på Facebook, når de glemmer at logge ud. Min Facebook stod åben, hvorefter der stod... Og se, her er Emilie Wissing Elmeskov, hun bliver så interviewet, og hun udtaler sig som den, der er selvfølgelig er blevet sådan angrebet af det, af selve face rape, så... Ja. Her på Nordsjællands grundskole og gymnasium kender man alt til face rape, det vil sige misbrug af andres profiler. Jeg prøver på at lære børnene, at der er nogle begrænsninger. Og så Jan Trane, han er rektoren for Emilies skole, og ja, han siger det der. I dag blev to 16-årige drenge idømt bøder på henholdsvis 2 og 4.000 kroner ved retten i Helsingør for at logge ind på en piges Facebook-konto og offentliggøre flere af hendes private beskeder, tilføre hendes profilbillede en penis og sende upassende beskeder til pigen. Så kan I så høre lidt mere om, hvad der sker. Og så her bliver Annette Wiberg, altså hun er for politiet, i Nordsjælland, og hun så anklager, og så hun er jo styr på det der. Så. Men alligevel bliver face rape mere og mere populært, især blandt unge. Hvis man kigger på de lande, vi normalt sammenligner os med, som blandt andet Sverige. Og så her, så bliver Lars Damgaard Nielsen, han er så ekspert i sociale medier, og han arbejder for DR. Og så snakker han lige om, hvor udbredt det der faktisk er. At face rape fører til retsforfølgelse, men ikke nødvendigvis den sidste. Vi er nødt til at have nogle... Så kommer Jan Trane ind igen og fortæller lidt mere. Når vi ser sådan noget her. Det er en ubehagelig følelse, at der er nogen, der kan gennemgå alle ens ting. De to drenge slap med bød. Og så lige spappen til sidst, så får vi så at vide, hvordan drengenes tilstand er, og hvordan hvad det så ændrer i os, hvordan vi så nu ved, hvad det er, der er sket med dem. Så. Det var alt, vi havde om face rape. Tak skal I have. Farvel.